Omkring et nodalpunkt er der som regel knyttet forskellige diskurser, og især hos emner, der har været meget omdiskuteret, kan man hyppigt se nogle heftige debatter. Således også debatten om abort. Der findes flere antagonistiske diskurser omkring dette nodalpunkt. En af dem prøver at skabe en ekvivalenskæde ved hjælp af negative konnotationer, således som fosterfordrivelse, fosterdrab, børnebegrænsning og svangerskabsafbrydelse. Dette er alle ord, der taler om en afbrydelse, altså noget, der egentlig burde have fortsat, men unaturligt blev stoppet. Inden for de antagonistiske diskurser om abort forekommer der også nogle flydende betegnere, der begge gerne vil benytte sig af ord som abort og familieplanlægning. Da abort er blevet et neutralt ord, der altså ikke er faret, kan begge parter benytte sig af dette. Familieplanlægning kan også benyttes af begge parter, alt efter hvilket perspektiv det sættes i. En diskurs omkring nodalpunktet abort kan findes i artiklen Samfundskritikken udhules. Abort er blot et alternativt ord for drab, skrevet af Christian Dahl og udgivet i Det Kristelige Dagblad den 28. maj 2013. Ved genkendelse af mediet, Det Kristelige Dagblad, og første gennemlæsning bemærker man hurtigt de mange konnotationer, der er blevet lavet i artiklen. Ord som Stasi, torturmetoder, smertefyldt og drab skaber en stærk negativ ekvivalenskæde, som skal lede læserens tanker i bestemte retninger. Ved at benytte sig af en sammenligning med Stasi-fængsler, bliver der fremkaldt minder om en dårlig begivenhed og også had i nogen. Dermed anslår Ketty Dahl allerede en bestemt tone og en diskurs omkring dette nodalpunkt. Ketty Dahl tager også forbehold for, at hans diskurs ikke er en hegemonisk diskurs, og ytrer dermed også en samfundskritik. En anden diskurs, dog med samme formål, tager kampagnefilmen Abort gør dig ked af det, fremstillet af Choose Life. Som titlen af videoen antyder, beskæftiger sig denne diskurs mere med den emotionelle side af nodalpunktet. Ord som bange, ønsker og lille hjerte lægger op til en emotionel knytning til fosteret. Bliver altså skabt en ekvivalenskæde, der appellerer til følelserne. Andre konnotationer er blandt andet den musik, der spiller i mol, og mørket, der er omkring pigen. Pigen, som bliver set i videoen, ligger i noget vand for at efterligne et foster. Dermed visualiseres fosteret, og der skabes et nyt niveau af emotionalitet. Ser vi på de to diskurser, agerer de på forskellige måder. Kronikkens diskursiv praksis er en anden, da modsigerne er en begrænset målgruppe, nemlig læsere af Kristeligt Dagblad. Dette sikrer afsenderen, at der sikkert vil være nogen inden for målgruppen, der vil have de samme tanker omkring dette. Den sociale praksis er også meget stærkere, da den er meget dialektisk, altså præget af samfundet. Dette har grund i, at Ketty Dahl er talsmand for en ikke-hegemonisk diskurs, og derfor skal tage forbehold for dette og kritisere dette. Det er sværere at se hos kronikken, om den også er med til at skabe en diskurs, hvilket der modsat set ikke er hos kampagnefilm. Abort gør dig ked af det blev hurtigt bandlyst i en del biografer, hvor den blev vist. Dermed opnåede den en del omtale og var også med til at forme en diskurs. Emnet omkring dette nodalpunkt blev dermed italesat og i flere medier, hvilket fik diskursen til at opblomstre. Dermed er kampagnefilmen stærkt dialektisk.